det er Jens. Hvad skal du nu? Det ved jeg da ikke. Vi skal lave bilbussen. Ja. Hvor er Jakob? Nå, han er lige der. Hvad skal vi gøre? Vi skal lave bilbussen. Nå jo. Okay. Ja, giv mig. Let's Okay. begin. What's up guys? Vi skal lave bilbussen challenge. Som første video her på kanalen, og velkommen. Hvis nogen af jer kender os, så har vi også gamerkanalen GoGamers.dk. Og undskyld for så meget baggrundsstøj. Biler. Fordi at Der er mange, der har konfirmation og sådan noget lige nu. Så. i dag. I dag. Og det er også rimelig akavet, for folk der kigger på os. Men skal vi ikke bare begynde? Kan det ikke bare Jo. falde? Hvad starter vi med? Ja, jeg starter. Okay, tag den, der spytter flest ud, skal, tage en skefuld af mel, altså fuldkorn til hvedemel, altså sådan mel, og så spise. Sådan. Det var en gammel dame, der kørte i Mercedes. Noget sådan mel, ikke? Og det er lidt tilgøret. Men jeg trækker egentlig bare. Vi trækker på en anden. Vi gør det på en anden måde end andre. I ser den? Jeg ved ikke, om I ser den. Okay. Det er hundemad eller chokoladepudding. Oh shit. Og det skal bare lige siges, det er ikke den lækre chokoladepudding. Det er den våde chokoladepudding. Den, der spytter flest ud, og vi har en skål her. Den, der spytter flest ud, skal... Eller Den, der spytter flest ud, skal have det Men jeg fik nok den bedste. Tandpasta eller Yes. blåbær. Den er næsten. Hey, du tabte noget. Ja. Han tabte den røde æg, så det er igen. Jeg har en her. Nej, det er stik med sukker. Jeg tager den her. Jakob, det skal bare siges, der er 1% chance for, at det går. Drenge, Jeg elsker blåbær. Den Jeg her. elsker tandpasta. den er for Lars Løkke. Og den her den er for Donald Trump. Lars Lykke, han Lars Løkke, den er for dig. din hundinge. Jeg spiser hans Den her for madform. Donald Trump. Din svin. Og vi spiser om 3. 2, 1. Ej, jeg tabte den. Hvad var det? Blåbær. Tandpasta. Jeg fik også tandpasta. Jeg troede lige, jeg fik blåbær. Jeg får tandpasta. Bare bæv, Jens. Jeg lugter hundemad. Æder du hundemad? Jeg kan godt holde til det. Jeg prøver at kaste op i mine venner ved at spise hundemad 3 gange. Nå til Jens. Okay, der står 001. Ej, det er for godt. Fuck dig, Lars Løkke. Jeg elsker Donald Trump. Selvom jeg hæber på lykken. Jeg skulle have sagt, for den, men de Hej, sup. Ja. Nej, men min, det sidder faktisk til med. Det lugter. Okay, så er vi tilbage. Det var bare Jeg brækker mig stadig, og vores kamera det væltede sådan efter det. Og så kan drengene ikke lige finde ud af at få det til at sætte ordentligt igen. Så vi har bare lige taget 2 traplokke. Vi! Humlebi. Nå, I kan ikke. Og der er stadig mange. Der er fodbold. jeg trækker en nu. Sten, kom så, jeg trækker en. Der var bare en fodbold og en vips, jeg kom til at slå sig. Yes, man! Fuck ja! Fuck ja! Jeg ved ikke, om I kan se det her. A.k.a. Tandpasta. Og så har vi også... LOL. Jeg dykkede helt ned i bunden, og så fik jeg bare lige den her. Ej, det var godt. Jeg brækker mig lige. LOL! Trippelblå! Trippelblå! Okay, tandpasta eller blåbær. Og jeg brækker mig lige meget hvad. Jeg kan ikke have sådan noget her. Indtil det ser ud som Jens han taber. Jeg kan ikke lide sådan med. Det er fint. 3, Selvom jeg 2, 1. nu. Jeg vil blåbær. Fedt nok. Altså blåbær. Jeg trykker spise min. Hvad? Trykker... Ja, kom nu bare, Jens. Jeg fik ikke så meget. Jamen, jeg fik blåbær. Det er lidt sjovt. Du fik også blåbær, tror jeg. Ej, den smager pepperoni. Siden for pepperoni. Ja, tandpasta! Nej, blåbær. Tandpasta. Nej, det er det der lort. Jeg synes min, den smager pepperoni. Så Sten her, så sender for pepperoni. En af dem, der ikke har valgmulighederne. Ja, så Sten han er simpelthen så speciel, han får. Mand, jeg brækker mig.
Hvad er det for din ud? Ja, det er din. Nej, det er, jeg spiste min. Det er blåbær. Ja, vi kan blåbær mere. Okay, Jens, kom nu. Jeg kan ikke få den ned. Så slipper den ud. Nej. Jeg tager men med dig. Ellers så tager jeg chilien, hvis jeg må få den. Okay. Så tager jeg Og chili. kan vand til på den. Ja. Yes. Hvis du er sådan tøs, så må du gerne. Og så er det varmt. Jeg fik den ned. Men det giver også et Det er fordi, jeg er vant til at se hovedspiller. Men Jens, det giver altså også et point. Jakob gav mig lov. Ja. Fucking lækker Mercedes. Jens, man må ikke bande. Konfi. Det der, det Nå, men jeg skal konfis næste år. gamle bil. Ej. Han kigger på os. Ej, akavet. De kigger på. Stalker. Jeg kan ikke få en op. Tag nu bare en, Jens. Vip. Ja. Hvad er det fået? Det er imellem. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Saftig pære eller bussemand. Ja. Den her fik. Nej, jeg tabte. Og det sidste var, at jeg kan læse tysk. Står jo. Hvem trækker den, der sagt det? Det gør du. Ej, sej. Nej, jeg gør ikke. Okay. Jeg fik enten lime eller nyslået græs. Nej, du fik imellem Det er også jo pære du eller... kunne trække det samme. Kommer tilbage. Sacre bleu. Og jeg skal... Må jeg tage den ind i munden? Der skal jeg smage på den. Du skal Ej, hamle bil, mand! Nej! Cut igen. Kort! Humlebier stikker ikke. Nå, vi er tilbage. Og den her gang med fjerde cut i den her video. Og jeg skal fucking Tredje. spise det her, mand. Skal vi bare holde ned? Easy peasy. 5 piger, 3, 2, 1. Jeg fik lime. Ja. Jeg fik nyslået græs. Jeg fik lyslået græs. Jeg har ikke engang... Hvor engang jeg tykke i den, mand. Ja. Det her det er jo en ny kanal. Jeg siger stadig for Claus Lykke, mand. Jeg fik nyslået græs. Bare så Jeg fik det var lime. okay. Jamen, Noget siger, hvor jeg skal ved med. jeg kan godt tage nyslået græs. Men jeg er en hardcore, så jeg tager gerne noget sundhed, fordi jeg er bare pumpet. Nej, det var Altså, grunden til, at Ja, vi har en ny kanal, det er fordi, vi kan godt lide at vlogge. Og derfor, vi har ikke fået så mange vlogs op på Rogaland.dk. Men vi kommer på den her kanal, vlogkanal, hvor vi fyrer op for kun vlogs. Vi siger, at vi tager 2 mere, okay? Ja. 2 mere. Og så skal vi... Åh, det er faktisk helt hurtigt. Tak. det er lige. Og der er på masser af vlogs i sommerferien. Han fik den samme. Det er perser. faktisk En perser. Er det hundemad eller frødepapir? Nej, det er ikke noget. Vi tjekker den. Nej, det er chokoladebuden. drenge. Cakes with By the way. Jens Pussy in the chat. Nej, det er mere Jens. Hashtag Jens er en pussy i diskussion. Hvad får han? Hvad? Gud, det er enten Hokus eller Baby Wipes. I går der fik jeg Baby Wipes, og jeg var lige ved at brække mig. Nuts eller Baby jeg kan Wipes. lide det mest. Kan du lide baby wipes? Ja, jeg er meget mærkelig. Det der, det var fersken, så jeg får mig. Ja. Var det fersken fik? Ja. Og du kunne ikke engang holde ud at spise fersk. Fersken smager heller ikke engang godt. Nej, okay. Men ja, kom til den her kanal, vi gerne vil lide vlog, og det vil sige, der vil komme, eller vi har tænkt os over den her kanal. Med Program.dk, der vil sige, der har vi tænkt over, at der vil komme, ikke så meget, der vil komme mange få vlogs. Altså, det vil sige, hvis vi siger, at vi kommer til at lave, på den her kanal kommer til at lave 20 vlogs i sommerferien. Yes. Vi kommer også til at lave en, hvad det hedder, ferieblog. Ferieblog, det kommer vi til at lave. Og der er en mand, der kigger på. Der vil komme vlogs Tak, mand. der vil komme vlogs for hver dag på Mallorca. Nå, bare ind med dem. 3, 2, 1. Der er allerede fået hundemad. Jeg fik baby wipes. Det er bræk! Ja, det er begyndt at døsne. Lofthus. Jeg ved ikke, om I kunne høre det, men... Ja, det er mig. Kom nu ned med den fucking baby wipes, man. Jeg gider ikke spise det mere. Nej. Det bliver ved i lang tid. Nej, nu begynder det at sne til. Hvorfor? Det er så godt være sådan en sne. Det sneer. Og vi er i den. Jeg kan ikke finde ud af det. Nej, jeg vil gerne have rødt i. Jens, vil du gerne vide, hvor dårlig den er?
Ja, så er der bare ligeglad. Jeg har den rolig smag. Bare fuck it. Jeg har tabt det. Men ja, altså der vil komme mange vlogs om den kanal. Sten for the win! Ja, men sommerferien, masser af vlogs, masser af vlogs. Det er den, jeg lige har et. Jalla benja. Så hvis vi kan vlogge op hver dag, ikke i sommerferien, men ikke hver dag, men vi kører nogle dage, nogle weekend. Hvad i alverden? Jeg har fået Popcorn eller... butter popcorn eller rotten eggs. Run next. Rotten egg. Det er sådan. Fuck, jeg gør hunde med mig. Jeg har spist. Hundemad. Hvordan mand? Hundemad. Kat. Du ved, ja. Okay, vi er tilbage. Og jeg hundemad eller... Og det er det sidste. For os alle Rotten sammen. egg eller butter popcorn. Og det er den sidste. Så Ikke om? jeg vil have en pizza lige. Hvis du spytter den ud i stedet, så har Fuck it, jeg har tabt, så jeg kan lige bare tage min hundemad. Nej, du! Jeg tager bare min hundemad, og så går jeg hjem. Enten, jeg kan kun vinde. Jeg har vundet. Jeg kan Easy kun win. vinde. Hvorfor? Han har men fået Ja, men... Det er jo Nå, mig. easy, let's go. Jeg er rød på Henrik. Henrik. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, jeg kan ikke knække det. Og Jens har spyttet så til alle sider ud. Jeg fik lige en Der kommer en dag, hvor vi alle sammen skal spise sundt mel. Yes. Og den dag for Jens. Det er den dag. Det er den dag, der er i dag. Jeg er lige ved at spille med kameraet. Det er rigtig sådan, jeg siger. Klar, 1. Ej. Ralle. Nå. Men, Gider ikke gå i en spytmel. så sidder jeg lige her. Så har Jens spist fuldkøbt medvind, og Sten, kom lige til at sige mig. Så fortæller vi lige om lidt til slut. Nå, men den her kanal kommer til at foregå med vlog. Fuck, mand. Og challenges. Mange challenges. Fordi vi er begyndt at blive lidt mere... både mig og Jens, vi er... Vi har fået blokkefilm. Vloggefilm. Vi må meget være sådan... Plus mig og Jens, vi er også blevet lidt trætte af på computer. Hvilket vil sige, at vi begynder at prøve at lave lidt mere vlog. Fordi vi bliver trætte af på computer, desværre. Altså, vi selvfølgelig stopper vi ikke problemet. Det går vi spiller stadig meget. Ikke meget. Vi spiller stadig computer, og det vil vi stadig fortsat gøre. Men vi vil stadig vlogge lidt mere. Ja. Vi ses bare i næste video. Ha' det vlog. Er det vloggen?